Hey guys, og velkommen til den her vlog. I dag der er det fredag den 10. februar 2023, og jeg ligger her i min seng. Klokken den er 8:30. Jeg har været vågen siden klokken 5. Jeg har jetlag. Jeg er seriøst lige kommet hjem fra Australien. Jeg kom hjem i forgårs klokken 13, så jeg har været hjemme i lidt over et døgn. Er det ikke sådan? Er det ikke det? Jeg er i hvert fald lige kommet hjem. Jeg har ikke pakket ud eller noget, og jeg har som sagt stadig jetlag. For mig lige nu er det jo også sådan aften, så sådan, ja, der er i hvert fald 10 timers forskel, så det er ligesom at vende om på sin døgn, så det tager lige lidt tid. Men jeg faldt i søvn klokken 22, og så vågnede jeg som sagt klokken 5. Jeg har dog bare ligget i min seng indtil da, og sådan kiggede på min telefon i mørket, for at se, om jeg blev træt igen. Så prøvede jeg faktisk at falde i søvn igen sådan klokken 6, men det gik ikke helt, så ja. Nu er klokken blevet 8:30, og jeg tænker, at så kan jeg lige så godt stå op. Jeg er faktisk et B-menneske, men jeg vil sygt gerne være et A-menneske, fordi jeg bliver bare gladere af at stå tidligere op og gå sådan tidligere i seng-agtigt. Det kan jeg godt lide. Plus, altså passer det faktisk også med, at jeg er mere vågen, når min kæreste er vågen, grundet tidsforskel. Fordi han har aften, og jeg har morgen, så jo tidligere jeg står op, jo mere tid har jeg også, hvor at han også er vågen. Men jeg er totalt sulten, det har været hele natten. Det er fordi, ens krop skal også lige vende sig til, at man skal spise på andre tidspunkter nu. Så jeg tænker egentlig bare, at jeg vil smutte ud med køkken og få mig noget mad. Der er faktisk blå himmel nu, så det er mega luksus. Jeg har jo faktisk også fødselsdag om under en måned. Jeg fylder 21 her den 5. marts, så det er jo faktisk også snart forår, og jeg kan slet ikke beskrive, hvor meget jeg glæder mig til det. Jeg tror, jeg har en tendens til at blive lidt vinterdeprimeret faktisk, desværre. Især når jeg bor alene. Jeg ved ikke, om jeg er den eneste. Men jeg er også bare deprimeret, fordi at den person, jeg allerhelst bare gerne vil være sammen med, er vitterligt på den anden side af jordkloden. Ja. Jeg har intet i mit køleskab, men min mor var faktisk så sød at handle det her ind, så hun var inde i min lejlighed og lægge det til mig, så jeg havde noget, når jeg kom hjem. Jeg har faktisk ikke handlet ind, men det vil jeg gerne gøre i dag. Så jeg tænker, at jeg vil riste en chiabolle. Og så tænker jeg lige, hvis jeg har noget smør og noget lækkert pålægchokolade, hun har forkælet mig. Klokken er blevet 9, og jeg skal lige få børstet mine tænder og lige få renset mit ansigt. Det kan jeg bare virkelig godt lide, selvfølgelig, at man kommer sådan godt i gang med dagen, når man lige har fået renset sit ansigt. Og jeg kan virkelig godt lide Nuxes produkter, især den her Face Foam. Og så bruger jeg lige en creme fra Origins, den her har lidt SPF i. Det var den, jeg brugte i Australien, så den minder mig om det. Det, der minder mig om allerflest ting, det er faktisk dufte. Sådan dufte er helt klart det, der får mig tilbage til tider sådan helt abnormt. Altså, det er for sygt. Og sådan, da jeg kom tilbage til min lejlighed, efter jeg ikke har været her i 3 uger, så duftede der på sådan en helt bestemt måde. Og det duftede jeg lige fra, da jeg flyttede ind. Jeg flyttede jo ind 1. oktober, så sådan, det duftede bare af den tid. Jeg er nok ikke den eneste, der har det på den måde. Jeg bruger også nogle serumer. Jeg har de her fra Hair Loss, der både er eyebrow og eyelashing. Og så har jeg den her fra Embryolisse, som både er lashes og brows. Jeg skal også forbi og have lavet lashlift og browlift igen. Det er gået helt væk, efter jeg har været ude at rejse. Jeg har lige sat mig med min computer. Vil at mærke stadigvæk i pyjama, sådan er det jo lidt, når man er selvstændig. Mit kontor er hjemme hos mig selv. Jeg skal lige ordne noget administrativt på min computer. Jeg er lidt bagud, efter jeg ligesom har holdt ferie i 3 uger. Ej, det er virkelig dejligt, at der sådan er morgensol. Jeg kan godt lide at stå tidligt op. Det bliver jeg bare ved med. Jeg tror, i alle hverdage, så vil jeg sætte mit vækkeur til kl. 8. Så kan jeg have hverdag og weekender. Det synes jeg er en god idé. Jeg føler bare, at jeg får så meget mere ud af dagen, og det kan jeg virkelig godt lide. Så jeg har lige lavet en to-do med ting, jeg skal lave. Jeg deler det sådan op i arbejdsrelateret og personligt, så jeg ikke blander de to ting. Lige nu er jeg også i gang med at redigere min Australien-vlog, og det er jo den video, der kom op sidste mandag, når den her video er oppe. Så hvis I ikke har set den endnu, så hop ind og se den. Den er mega god indtil videre i hvert fald. Jeg sidder og redigerer den. Det er et større arbejde. Altså, man skal virkelig ikke undervurdere, hvor meget tid, der ligger bag at lave YouTube-videoer. Men jeg vil egentlig bare lige tage mine punkter her slavisk igennem, og så vender jeg tilbage. Okay, så klokken er simpelthen blevet 12. Jeg har fået lavet alt, hvad jeg skulle på min computer. Det er mega rart. Og så er jeg lige hurtigt hoppet i noget klunds, fordi at jeg tænker, at jeg lige kan gå ned og handle. Jeg har nemlig ikke en skid, og jeg er blevet mega sulten igen. Nu bliver jeg sulten på den rigtige frokosttidspunkt, og ikke sådan forvrænget, fordi jeg står for sent op. Jeg står op tidligt fra nu af, så yeah. Altså, jeg elsker min lejlighed. Den er jo seriøst så pæn, og især når der lige kommer lidt lys. Jeg skal huske at slukke lyset.
Det går jo ikke med de elpriser, man har. Men jeg har i hvert fald lige noget pant. Ikke fordi der er sådan mega meget, men så kan jeg lige spare 10 kroner. Så det tager jeg lige med. Jeg by the way, jeg har siddet og fået redigeret en masse af min Australien vlog. Igen, hvis I ikke har set den endnu, så virkelig hop ind og se den. Jeg tror, den bliver så god. Og en rigtig lang rejsevlog, og det ved jeg, at I elsker. Plus at I sådan ser min kæreste og sådan noget. Det er jo også lidt fordi jeg plejer ikke at vise det. Nogle ting vil jeg gerne sådan holde lidt private. Nå, men jeg hopper lige noget overtøj, og så først smutter ud af døren. Og nu går jeg her på elskede Vesterbro. Men det var tiltrængt i hvert fald, så har jeg fået noget mad. Og så kan jeg lige lave en pastaret, og jeg har til noget forskelligt. Jeg kan faktisk lige lave indkøbshaul, når jeg er hjemme. Det er virkelig dejligt vejr, så det appreciater jeg. Jeg er lige kommet hjem, og jeg tænker lige, at jeg vil vise, hvad jeg har handlet ind. Det første, det er sådan en frysepizza her, fordi at sådan en er bare altid god at have i nødstilfældet. Jeg tror faktisk, det er den, jeg laver til frokost nu. Den har jeg bare lidt lyst til. Ja, så skal ovnen i hvert fald lige tændes. 200 grader. Nå, men jeg har købt de her, og det er de bedste. Jeg kan ikke lide mælkesnitterne. Der skal ligesom være det der chokolade udenom, så det skal være en Kinder Pinguin. Men der var sgu tilbud. Spot var jeg, så yes. Jeg skal nemlig også på kostplan her på mandag, så ja. Nyder lige min tid, sådan, hvor jeg har lov til at spise noget her. Så jeg har købt noget dansk persille. Så jeg har købt noget kyllingebryst. Jeg har købt orangestang fra Toms. Det synes verdens bedste chokolade, det her. Det smager så godt. Jeg så også Katrine Fiskers video, hvor hun sagde, at hun sådan var afhængig af chokolade. Og det tror jeg vildt lidt nærmest også, jeg er. Så jeg købt en madlavningsflude. Det her var den eneste, der var der. Jeg plejer at tage den med sådan mindre procent. Men yes. Så jeg købt nogle løg, fordi det havde jeg ikke. Så jeg købt nogle skagenslapper til noget morgenmad. Så jeg købt en krabbesalat, fordi hvis I følger med, så ved I, at jeg elsker det her på restaurant. Så jeg købte en tomatpuré. Måden her kun koster 3 kroner. Det er bare sådan lidt, når altså noget koster under 10 kroner i supermarkedet, så føler jeg sådan, det er 0 kroner. Fordi alt er så dyrt. Det her, jeg viser jer, det bliver nærmest 300 kroner. Og jeg kommer lige fra Australien, hvor der ikke er inflation, så de har sådan normale priser. Det var virkelig rart. Så jeg købte en parmesanost. Og så har jeg købt noget pasta penne. Så det er det, jeg har købt. Som I kan måske fornemme, har jeg også købt ind til en pastaret. Det er faktisk en pastaret, jeg viser, at jeg laver i min Australien vlog, og den er sindssyg. Senere skal jeg nemlig også være sammen med Emilie Britting. Yay! Og så joiner Myrna også. Jeg har ikke set hende i virkelig lang tid, så det bliver fucking hyggeligt at se hende igen. Men alt det kommer vi til, så bare følg med her i min dag. Men jeg har lige sat ovnen på 200 grader, og så vil jeg tage den der frysepizza ind, så jeg kan få noget frokost. Og klokken den er lige blevet 13, og jeg er så fan af at stå tidligt op. Altså, det tror jeg har sagt mange gange i den her vlog, men det mener jeg. Nej, jeg har glemt at gå i normal. Jeg mangler makeup fjerner og vatrondeller. Men jeg laver ikke sjov, når jeg siger, at de fleste dage, inden jeg tog til Australien, da min sådan døgnrytme var fucked up, der lavede jeg seriøst først mad og stod op her kl. 13. Så det, at jeg sådan har stået op, jeg har lavet sygt meget, jeg har fået lavet alt arbejde for i dag, og sådan, jeg er i gang med at redigere. Jeg føler bare, at jeg har meget tilbage af min dag. Og den følelse elsker jeg virkelig. Jeg facetimede også med min veninde Sarah i går, og hun fortalte mig også, at hun er begyndt at stå op kl. 8 hver dag, fordi hun sagde til mig, at der er simpelthen ikke tid til at sove. Altså sådan, det er spild af liv at bare ligge i sin seng og sove. Og det er bare så rigtigt. Altså, også efter jeg var i Australien, der stod jeg op kl. 8.30 hver dag. Fordi sådan jetlag, men så var det bare sådan, det blev. Jeg var så overrasket over, at jeg ikke er mere ked af det lige nu. Jeg gider ikke være ked af det igen. Det er spild af liv. Jeg vil lige få sat de her ting på plads. Og så skal pizzaen egentlig også bare ind i ovnen. Og hvad sker der for Irma lukker? Jeg elsker de her Irma-nat, så jeg må nok lige ned og købe nogle i en Irma, jeg finder. Love you. Så er der sgu pizza. Perfekt. Jeg tænker lige, at jeg vil sidde og få slappet lidt af her ved min sofa. Det er så pænt, når solen den skinner. Nu skal vi simpelthen lige få tændt mit fjernsyn, der ikke har været tændt i en måned næsten. Hallo. Hvor er det, man tænder det? Jeg har lige siddet og redigeret i et par timer. Klokken den er i hvert fald blevet 16. Jeg vågnede jo klokken 5, så jeg har allerede været vågen i 11 timer, og jeg forstår godt, hvorfor jeg er lidt træt nu. Så jeg simpelthen lige lagt mig her i min seng. Det er lidt farligt, når man har jetlag, men jeg tænker ikke, at det skader noget, hvis jeg lige tager en lur. Fordi senere, der skal jeg som sagt være sammen med Emilie og Katrina. Så jeg skal faktisk hjem til Emilie, og det bliver mega hyggeligt. Så nu vil jeg lige få slappet lidt af, så jeg forhåbentlig får lidt energi til senere. Det hjalp i hvert fald i går. I går der var jeg til et event, og det var faktisk det, jeg snakkede med Emilie
om, at vi skulle lave noget i dag. Men jeg skulle til det der event kl. 18.30. Og jeg havde lige sovet, inden du var inde, så det var så hårdt at skulle op og gøre mig klar og tage afsted. Fordi jeg følte vitterligt, at det var midt om natten. Men jeg er mega glad for, at jeg gjorde det. Okay, så inden jeg lige får lagt mig alt for godt til rette, så kom jeg lige i tanke om noget. Jeg kom hjem fra Australien, og i går var første dag, jeg sådan var hjemme. Og der strømmede post i landen ind med pakker, så jeg tænkte faktisk, det kunne være sjovt at unboxe de her pakker. Jeg har 4 pakker, og jeg ved ikke helt, hvad der er i dem. Og ellers så, ja, nu ser vi. Jeg tænker i hvert fald, det kunne være sjovt for jer at så se, hvad der gemmer sig i sådan her pakker. Men jeg tænker egentlig bare, at vi tager en af gangen, og det her er den første, jeg lige har taget op. Den her pakke, den er fra et PR-bureau, der hedder Preskontakterne. Nå, hvad er det her? Det er noget nyt. Hårolie. Ja tak. Jeg vil så gerne have sundere hår, og jeg har set de der på TikTok, der bruger sådan olier til håret, og der bare har fået vildt sådan stort og langt og tykt hår. Så det er da for fedt. Jeg har simpelthen også fået en paraply. Så, den er da god at have. Det her brand hedder Lea Luo, og så har jeg fået 3 produkter. Det ene, det er en Say Bye Anti-Brass Shampoo. Den anden, det er en Say Bye Anti-Brass Conditioner. Og den tredje, det er den her Go Deeper CBD Infused Hair Oil. Næste pakke her. Og den er også fra Preskontakterne, så det er også fra PR-bureauet. Så det her er en gave fra Dermaceutic. Den har jeg faktisk været til event hos før, da der til Louise. Ej, hvor sødt. Og det er sådan 3 hudprodukter her. Så har vi en pakke her, og jeg tror, at den er fra det unisex-mærke, der hedder Glow. Jeg ved ikke, jeg tror ikke, jeg er den eneste, der har fået sådan annoncer på TikTok om det. Men de laver nogle vildt fede sådan unisex-ting, og det er lige mig. Jeg vil få alle mulige klistermærker med. Og ja, det er fra det her Glow. De har også skrevet et håndskrevet brev til mig. Fuck, det er sødt. Og jeg har simpelthen fået 2 af deres trackpants. De spurgte nemlig, hvilken farve jeg gerne ville have. Og der ser jeg den her navyblå. De ser seriøst så fede ud. Og det her må så være det ekstra par, de sendte med, som er deres bestseller farve i grå. Ej, dem glæder mig til lige at prøve. Og så har vi den sidste pakke her, og den er fra... Det ved jeg ikke. Det bliver spændende. Ah, nu ved jeg. Et PR-bureau har nemlig sendt mig et Juicy Couture-sæt. Der står Louise her, og så er det sådan noget Juicy Couture-bånd og papir. Det er deres grå velour-jogging-sæt. Det består af den her overdel. Og så med de her bukser til, hvor de har sådan nogle lommer på ballerne. Det er pænt. Det kommer jeg til at tulle rundt i herhjemme. Nå, men jeg skulle i hvert fald lige åbne de her pakker, og jeg tænkte, de kunne være grineren for jer også at se. Så ja, nu ser det sådan her ud. Oh my god, guys. Jeg er så jetlagged, I forstår det ikke. Så jeg faldt i søvn. Jeg tog en lur på sådan 1,5 time. Det var også lidt meget. Jeg kunne bare ikke stå op, fordi jeg følte, at det var min nattesøvn. Forstår du, hvad jeg mener? Så nu er klokken 8:20, og jeg står her og føler, at jeg er vågnet klokken 3-4 om natten og skal til at gøre mig klar. Sådan, det er forfærdeligt. Men jeg ved, at jeg bare lige skal op og få gjort mig klar, og så tror jeg sgu, at det bliver sjovt. Så lige nu er jeg lige i gang med at få lavet mit hår. Eller jeg ved faktisk ikke, skal jeg have det nede eller oppe? Nej, jeg tror faktisk gerne, at jeg vil lave en sleek hair bun. Så det får jeg lige lavet, og så vender jeg tilbage, når jeg skal lægge makeup. Jeg har lige lavet sådan en sleek. Det bliver lige til det her, fordi jeg havde ikke tid til at stå rigtig mere. Jeg ved ikke lige helt, hvordan... Det ser ud bagtil. Jeg har det faktisk virkelig ambivalent med den her hårfrisyre, fordi at jeg føler mig lidt insecure med den. Det er fordi, jeg føler, at mine ører stritter. Især det her. Jeg føler sådan, når jeg kigger til siden, så går det ligesom, ja. Jeg ville bare ønske, at mine ører var sådan her, og det er der fucking mange ører, der er. Især folk, der går med den her frisyre. Men min kæreste siger, at det kun er mig, der tænker på det, så. Nå. Vi skal i hvert fald få lagt lidt makeup. Jeg bruger den her primer fra Milk. Jeg ved også, det er den primer, Emilie bruger, og den var så sindssygt, fordi jeg var til event med hende i går. Og jeg synes virkelig, det lignede, at hendes makeup bare, altså hun lige havde lagt den. Og var sådan, nej, den har jeg på hele dagen. Og jeg tænkte bare, what? Så var sådan, jamen det er fordi, jeg bruger den her primer. Så det gør jeg også i aftens anledning. Ej, jeg tror, jeg bliver glad for, at jeg sådan der endte med at tage ud, fordi sådan, jeg kan ikke bare ligge herhjemme. Klokken er også, den er ikke engang 8 nu, den er 10 minutter i 8. Det er faktisk meningen, jeg skulle have været hos hende om 10 minutter. Men jeg må bare lige skynde mig at lægge en makeup og sådan komme afsted. Det tager heldigvis kun et kvarter at komme derhen, så jeg vender lige tilbage, når jeg får lagt den her. Så har jeg simpelthen fået gjort mig klar, og jeg er så glad for, at jeg gjorde det. Altså virkelig, nu er jeg frisk. Jeg sidder og set nogle Natasha Wind vlogs, det gør jeg altid. For jeg føler altid, altså hun laver så mange vlogs, der er altid nogen, man ikke har set endnu, så de kører ligesom bare. Men jeg skal ud af døren nu, jeg har pakket min taske. Jeg har jo købt den her lækre sag i genbrug. Så flot, amen shak. Jeg har ikke lige ret min ting i baggrunden, men mit outfit består af den her top. Den er faktisk fra Shein, men jeg synes simpelthen, den er så pæn. Og så har jeg for sådan at dress det lidt ned, måske lige et par jeans på. Så har jeg selvfølgelig lige gjort mig flot heroppe og taget nogle smykker på. Noget lækkert makeup, en flot taske. Så jeg vil egentlig bare hoppe ud af døren og ned til metroen, og så
tager vi hjem til Emilie. Klokken er den 20 minutter over 8, og jeg er simpelthen klar. Den her jakke, den er by the way fra Monki. Jeg har købt den på Zalando, og den er seriøst dejlig varm. Den er så lækker, og den går sådan ned over numsen faktisk. Eller man kan sådan hive den ned, man kan også sådan hive den op. Jeg har den en størrelse medium, men I love it. Og huen, den er god at cykle med, fordi man kan sådan stramme den helt ind. Så perfekt. Nu vil jeg hoppe ud. Da jeg var mindre, så kan jeg huske, at man bare virkelig ikke gad have sådan en stor vinterjakke på, fordi jeg synes, det så grimt ud. Sådan, jeg følte på en eller anden mærkelig måde, det var kikset. Så jeg ville hellere gå i nærmest sådan en sommerjakke om vinteren og virkelig bare sådan fryse, hvor nu er jeg så ligeglad. Jeg vil bare ikke fryse. Excuse me, young lady. I wait for you. Leave the... Nå, jeg er på vej nu. Min kæreste er lige vågnet og sagt, at han måske skal flytte eller sådan blive flyttet hen til et sted, hvor de ikke har wifi. Nå, jeg kom til at stå et stop af for tidligt, fordi jeg er mega forvirret. Så nu går jeg lige turen. Men sådan er det. Klokken den er 20:52, og jeg er kommet hjem til Emilie. Det er første gang, jeg er her, og jeg kan jo genkende det. Jeg følger jo med hver tirsdag. Og du er så meget på det der hver tirsdag. Ja, men jeg synes, det er så sjovt, men jeg laver hver mandag, ja. Og du laver hver tirsdag. Fuck, det er sygt, du havde gjort alle de der videoer klar. Jo, det er ikke det, det kan. Det var hyggeligt. Jeg så også, jeg tror, alle har set det. Ja, det jeg føler, mange har snakket om det. Jeg har lavet sådan en... Hej, undskyld, jeg snakker om det. Blev man med at snakke her. Sådan, jeg håber, den er god, den her. Det er jo så sjovt, fordi at dem, der ser mine videoer... tak. Jeg aner ikke, om den er god. Nej. Jeg skal nok være rundt i det der stærke testlingbund. Altså, jeg føler, dem, der ser mine videoer, ser også dine videoer omvendt. Ja, det føler jeg også. Fordi jeg føler, at jeg er fuldstændig samme måde. Ja, sådan noget 11-12 år gamle. Føler du mere ældre? Jo, det føler jeg også. Jeg føler, de gamle. Til nytår var der også nogen, der kom hen, og de var lidt stive, ikke? Og så var de sådan... Altså, vi er meget ældre end dig, men vi kan vildt godt lide din video. Og folk siger sådan, det er negative ting, men det er bare vildt nederen. De er sådan, ej, det er lidt pinligt, hvor jeg sådan, er jeg cringe? Er jeg cringe, siden folk synes, det er lidt pinligt, det ser ud? Det håber jeg faktisk ikke. Men den har jeg svært til gengæld. Er det rigtigt? Ja. Jeg har taget en øl. Du er også sådan en, jeg tager en øl. Ja, men det var fordi, det var blank rosé, og den er altså fucking det. Det er også den, jeg drikker, hvis det er. Ja. Jeg bliver lidt mindfuckt over at se mig her. Jeg plejer at se dig her. Collab! Nu jeg hedder ikke det. Jo. Du spurgte dem over collab. Det var altså, jeg fandme også engang. Det var jeg fandme også engang. Men hvem var det? Emilie Malou. For hvad? Vi lavede sådan en collab, hvor vi lavede tre videoer hver. En fashion makeup og en snakkevideo. Det føler jeg så godt, jeg kan huske. Har I lavet det sammen? Ja. Gud, hvor er det mærkeligt. Vi kunne da næsten lave en podcast, hvor så meget vi snakker. Ja, også i går. Ja. Vi var til event i går, der bloggede Emilie faktisk. Ja. Og så sad vi bare plapret og sådan bare os to i halvanden time. Mm. Og sådan, skal vi sætte os ind til de andre nu? Ja. Fuck, den er god, den her. Er det rigtigt? Ja. Så har Myrna sgu joinet. Hello. Hello. Det er så lang tid siden. Åh, tænker jeg faktisk 3 uger. Ja. Næsten en måde. Ja, vi sidder faktisk bare og hygger her. Får lidt at drikke. Og vi tænker faktisk, at vi sådan tager videre på en bar eller sådan et eller andet hyggeligt senere. Det vil lige mood til. Tak. Jeg savner dig. Jeg savner dig, baby. Vi sidder i metroen nu på vej ind mod byen, og jeg tænker på en bar. Hvad klokken? Kvart over midnat. Det var nødt til at 11:45. Jeg har lige hoppet ind på Silisand. Så fucking træt, så jeg har købt den her, og den smager pis. Jeg har bare gerne en øl. Jeg har glimmer her. Men nu vil Katrine og jeg slå, og nu skal tage det her klamme æg til shot, og det bliver ikke mig, så Katrine, du kan bare gas. Nej, jeg tager det. Jeg tager det ikke. Du kan lige så meget bare gå i gang, jeg tager det ikke. Hvis du kan godt lide at få en hensyn lige nu, tag hjem og tag nu.
Så det, der sker, det er, at jeg er på vej hjem nu. Det er seriøst så koldt. Altså, jeg er slet ikke vant til det her. Men ja, klokken er blevet 3. Jeg har det lidt skørt med min jetlag. Jeg ved ikke engang, hvad jeg føler klokken er. Men jeg skal i hvert fald op og sove. Jeg kunne seriøst ikke få den der eyeliner af mine øjne. Nå, men jeg er i hvert fald kommet hjem. Og klokken er vitterligt 3. Altså om 2 timer har jeg lavet en døgner. Jeg ved så godt lige, at jeg også tog en lur, så det gælder måske ikke helt. Men shit, jeg er i søvn under skud lige nu. Men jeg føler ikke, at jeg er så træt alligevel. Min jetlag fucker virkelig med mig lige nu. For mig er klokken jo rigtig 13. Altså sådan midt på dagen. Hvis jeg var i Sydney lige nu, havde jeg sikkert været på stranden eller et eller andet. Så ja, det er lidt svært. Men alt i alt, så skal jeg i hvert fald sove nu. Så hvis I har set hele vejen hertil, så synes jeg, at I skal gå ned i kommentaren og skrive læbepomade. Jeg skal lige have noget læbepomade på. Så ved jeg, at du har set hele vejen hertil, og det vil jeg selvfølgelig gerne takke dig for. Så giver jeg dig lidt like react. Men husk at like og subscribe, hvis ikke du gør det i forvejen. Og hvis du ikke har set min Australien vlog, så hop også ind og se den. Den vil være linket op i kortet. Og så har jeg egentlig ikke så meget mere at sige end godnat, og vi ses. Følg på næste mandag. Hey.